Adam Darbo, du er tilbage i Danmark for at spille en Euro-Challenge-kamp mod Bakken Bears for de svenske hold. Først og fremmest, hvad var det, der fik dig til at skifte til svensk basket i første omgang? Jamen, efter min tid i Svendborg, der havde jeg færdiggjort min 3-årige kontrakt, og så havde jeg et kontraktforslag fra Svendborg og nogle andre klubber, men jeg synes, at det var tid at tage ud igen, og det havde ligesom også været min plan fra starten af, efter mine 4 år i Danmark, først 1 år i Hørsholm, og så 3 år i Svendborg. Så kom der et godt tilbud sådan, rimelig sent i løbet af sommeren. Jeg havde faktisk mere eller mindre sagt ja til Svendborg, men så kom der et tilbud fra min gamle svenske klub, og det valgte jeg at tage ja til. Hvordan vil du sammenligne den svenske basketliga med det, du spillede i, da du inden du tog afsted? Den er lidt mere, hvad skal man sige, der er lidt flere hold om budet. I en årrække har der været Danmark, både Bakken og Svendborg, som har domineret. Men i Sverige er der 4-5 stykker om budet hver eneste år. Og folk de gør meget for at vinde, rent økonomisk, men også rent organisatorisk. Og der er flere tilskuere, der er lidt mere medieopbakning omkring det, i og med at vi står rimelig tit nede om os i store aviser osv. Så jeg vil tro, at hvis man kigger sammenlagt over hele ligaen, så er det lidt højt niveau. I forhold til for eksempel udsigten til at skulle vende hjem til Danmark på et tidspunkt, eller slutte karrieren, eller hvad kan man forestille sig, er det noget, du ser som en mulighed, eller er det overhovedet ikke aktuelt for dig? Jo, bestemt. Altså, som sagt, i og med, at den svenske liga nok er lidt mere profileret lige nu, så er Danmark virkelig godt på vej. Der er sket allerede inden for de sidste 2 år, hvor jeg har spillet her, så er der sket en kæmpe forskel. Man kan se, at Horsens og Næstved virkelig har steppet deres game op. Svendborg Bakken ligger stadig på deres høje niveau. Og der er andre klubber, som virkelig arbejder i kulisserne. Man kan se det seneste i Hørsholm nu, hvor de fylder en hel hal og ansætter folk altså sådan ren i organisationen. Så jo, det er helt sikkert noget, jeg går og tænker på et tidspunkt. I forhold til, at du i dag står over for Bakken Bears, et hold, du har spillet mod så mange gange for Svendborg Rabbits især, er der lidt ekstra sådan? Kan du mærke den her gamle lyst til at slå Bakken Bears plus op i aften? Det er der helt sikkert. Den sidste kamp, jeg spillede ud dansk jord, var kamp 7 nede i Svendborg. Hvor vi tabte dernede i den allersidste kamp i sæsonen, og det var en frygtelig kamp at tabe. Altså, det er noget, man stadig husker og ligesom har følelsen lidt med. Det har jeg gået arbejde lidt med her de sidste uger, for det skal man selvfølgelig passe på med. Og man skal bare være professionel i sådan en kamp her og tage det som hvilken som helst anden kamp. Men der er ikke nogen tvivl om, at sådan en kamp glemmer man ikke. Og forhåbentlig, når jeg står og har vundet her efter kampen i dag, så har det været en sweet payback. Så har du fået en personlig revanche? Ja, helt sikkert. Det var helt sikkert den mest forfærdelige kamp at tabe nogensinde i min karriere, så det husker man, men i og med, at det også er Euro-Challenge, og det, ja, det er bare som en hvilken som helst anden kamp, skal man gå med sit mindset ind til det, men der er ikke noget tvivl om, at jeg ikke har glemt den kamp.